Jeg holder sgu lige et par mindeværdige ord om vores mand, der har spillet 104 kampe med i dag. Simon Nielsen, du kom til klubben i 2015 fra en lille klub, der hedder Hammerum, hvor du har rendt rundt og hygget dig på andet holdet, især i rækkerne. Og så pludselig så skulle der ske noget nyt, og så kom en hel flok ind til Herning fremad. Efterfølgende så har du arbejdet op igennem holdene. Du spiller rigtig mange andenholdskampe faktisk også. Så jeg ved faktisk ikke, om vi er et godt stykke over 100 kampe i Herning fremad. Så har du vel spillet alle positioner på den her keeper. Det kan du nå endnu. Du har været en klubmand for første færd. Du har en kriger, en hyggespreder, og så har du også været en del af bruserbanden. Meget, meget kendt i Herning fremad. Og så har du leveret noget af det flotteste fodbold, som, og det hurtigste fodbold, som vi har set ud af Herning fremad i mange år. Nu er du rundet 100 kampe på førsteholdet. Som jeg siger, du helt sikkert spillet mange flere, som sætter det hele sammen. Du er en stor del af Herning fremad, af det Herning fremad, vi kender i dag, og det sætter vi stor pris på. Stort tillykke med de 100 kampe med vennen. Og måler, han har noget til dig. Så bare kigger her, så slipper vi...